Mange går direkte fra omklædningsrummet og direkte ind under stangen i squatracket og begynder at squatte. Det er en rigtig, rigtig dårlig idé, og i stedet for, så bør du sætte noget mere fokus på opvarmningen. I den her video, der vil jeg vise dig 7 forskellige øvelser, som du i en lille serie kan bruge til at være varm i underkroppen, inden du begynder at for eksempel squatte og dødløfte. Hvis man ikke varmer ordentligt op, så kan man risikere, at stivhed og ømhed er med til at ødelægge træningen. Man bevæger sig mindre effektivt, og ved at sætte fokus på hofte, balle og baglår, så kan man bevæge sig mere effektivt, sænke skadespotentialet og aktivere musklerne ordentligt. Og det behøver faktisk ikke at tage meget mere end 5-10 minutter, inden du starter med at træne. Alle 7 øvelser laves med 1 sæt og 8 gentagelser. Det vil sige, at i en øvelse, når du skal lave noget til begge sider, så er det 8 gentagelser til hver side. Den første øvelse, som Jacques vil vise, hedder supine scorpion. Man ligger på ryggen, forsøger at holde overkroppen i gulvet og kører så benet til den modsatte side, et ben ad gangen. Fokus i den her øvelse er at løsne op i ryggen, og Jacques han vil prøve at vise en gang. Han holder overkroppen i, så godt han kan, kører benet ud til siden og rører jorden. Stille og roligt kan man så prøve at arbejde sit ben højere og højere op mod armen, for at få et større stræk på lænden. Den næste øvelse, som Jacques han vil vise med 8 gentagelser til hver side, er en øvelse, der hedder Fire Hydrants. Øvelsen laver man primært for at aktivere ballerne og for at varme hoften op. Øvelsen går ud på, at man løfter benet så meget ud af, man kan til at starte med, mens man holder overkroppen ret, og derefter så skubber man benet bagud med hjælp af ballerne. Benet fører så ind igen, og så er man klar til at starte forfra. Jacques han vil lige vise 2 gentagelser med hvert ben. Benet føres ud og føres tilbage med ballerne. Det vil sige, at man får varmet hoften op, og man får aktiveret ballerne. Den næste øvelse hedder Mountain Climbers, og det er en øvelse, som primært sætter fokus på hoften, indadførende, og man får også varmet anklen en lille smule op. Måden øvelsen foregår på er, at man holder ryggen ret, og man tager et ben ad gangen frem til siden, og vipper lidt over mod siden, som Jacques lige vil vise en gang. Holder hælen i gulvet på den forreste fod, og man kan vippe fremad, mens man hele tiden prøver at holde ryggen ret, og få varmet både hofte og ankel op. Den næste øvelse er en kombination af 2 forskellige øvelser. Det kan se en lille smule sjovt ud, når man laver den, men det er 2 rigtig effektive øvelser til at varme op. De sætter begge 2 fokus på hoften og på ballerne og på indadførende. Det er en kombination af det, der hedder high knee walks, hvor man går frem og løfter op i knæet her, og på den, der hedder cradle walk, hvor man går frem og løfter op her. En gentagelse er, at man laver high knee walk en gang med begge ben og cradle walk med begge ben. Og Jacques vil lige prøve at vise, hvad en gentagelse er. De sidste 3 øvelser i programmet er forskellige squat-varianter. Den første hedder squat to stand og arbejder både med at åbne op i hoften, med at få et stræk på baglåret, og Jacques han vil prøve at vise en gang. Starter med at tage fat i fødderne med relativt strakte ben, trækker sig ned i en squat-bevægelse og kan sidde ned i bevægelsen, arbejde på at holde ryggen ret, få brystet op og åbne op i hoften. Prøv at tage et par stykker, hvor du bare kører op og ned. Ned og få strækket. Og kører op igen. 8 gentagelser, ligesom i alle de andre øvelser. Den næstsidste øvelse hedder Cossack Squat, og igen en øvelse, som sætter fokus på hoften, men samtidig laver en slags squat-bevægelse. Jacques han vil vise en gang. Træder ud til siden, fødderne peger ud af, sætter sig over mod den ene side med det andet ben strakt, og peger foden en lille smule opad. Det gør ikke noget, at overkroppen er en lille smule fremme, og man holder sig lavt. Prøv så vidt muligt at holde ryggen ret, og lad knæ og tæer følges ad, mens man har hælen i gulvet. Efter at have kørt de 6 første øvelser med kropsvægt, så er den 7. øvelse med en lille smule vægt. Du har kørt de 6 første øvelser relativt tæt, uden nogen pause. Du har fået pulsen op, og du har fået varmen, aktiveret ballerne, hoften og baglår. Og efter den sidste øvelse med vægt, så er du klar til at begynde at for eksempel squat eller dødløft. Jacques han vil vise den sidste her, som er et goblet squat.
Igen en squat-variant, hvor du kan sætte fokus på de ramte områder. Sætter sig ned i bundpositionen, holder ryggen ret, åbner i hoften og kan, hvis han vil, også blive siddende ned i bunden og vrikke lidt fra side til side og tage albuerne til hjælp med at åbne mere op i hoften.